Hej og velkommen til denne video. I dag har jeg glædet mig til at kigge på Pokémon-kort, som jeg virkelig glæder mig. Jeg har samlet på det et stykke tid, men I kommer til at se min samling nu. Og jeg vil bare lige sige, at hvis I nu ikke samler på Pokémon-kort, vil jeg bare lige sige, at jeg samler virkelig meget på det. Jeg har snart samlet på det i 4 år måske. Og husk, at hvis du er dernede, så husk at subscribe. Og jeg finder min samling frem. Hey. Hej igen. Nu skal vi kigge på nogle Pokémon-kort. Jeg ved godt, jeg har en lille mappe. Jeg tager lige kortene ud. Ej, den er svær at få ud, den her. Der, sådan. Prøv at se. Den er ikke så god stand mere, men det er stadig et rainbow-kort. Og så tænker jeg, at vi hopper til næste kort nu. Det er faktisk et kort, som der er noget værd, ved jeg. Som der er nu, der hedder Pallefin. Der er ikke særlig mange, der har det, ved jeg. Så prøv at se her. Det her kort, det er også rainbow eller shiny, eller hvad man kalder det, holder. Ja. Og så har jeg faktisk et kort, der faktisk er 2.000 kroner værd. Det er det her. Prøv at se. Så det er sygt ud her. Der er sådan nogle stjerner på her, og sådan noget. Så gør sådan her, så den væk. Så gør sådan her, så er den der. Det er helt sygt, ikke? Hvad man kan få af pools. Det koster helt sygt kun 20 kroner. Altså, come on. Altså, jeg har en Miraidon. Men den tror jeg ikke er så meget værd. Den her Miraidon. Den synes jeg faktisk er virkelig fed med det her. Men jeg synes bare, vil I se mit fedeste kort? Altså, jeg tror det er Gengar, men på en måde heller ikke. Prøv at se her. Ser det ikke sygt ud? Det er ikke engang så meget værd, det er kun 35 kroner her. Så jeg er helt lyst, det gør jeg kun 35. Men nu tænker jeg at prøve at se, hvad jeg har de her ved siden af mig. Alle de her kort, dem tænker jeg, vi skal tjekke en dag. Jeg tænker, vi kan lægge nogle kort frem, og så kigge på dem til starten af. Og jeg finder lige nogle kort der. Kigger jeg ikke de kort der. Og sådan. Nu er der simpelthen 4 til fronten. 1, 2, 3, 4. Sådan. Så kigger vi. Okay, den her. Okay, den der. Ej, fuck der. Ej, for det. Ej, seriøst. What the hell? Og det er tilfældigt. What the? Ej. Så må jeg lige finde nogle flere kort. Så skal de samle nogle kort. Der. 4 til front. Skal vi se dem? Ja, 2. Nej, 4 til front. Sådan. Så kigger vi. Den her. Okay. Substriker, tror jeg, der er. Energy Potion. Fartning Furry Belt. Switch. Og Energy. Okay. Hvorfor er der så mange Energies? Jeg kan ikke finde den. Jeg kan ikke. What the? Da vi kigger på kigger der. Mickey Mouse kort. Ja, der er en Scrobby. Der er Punch-Champ. Dogtrio, eller hvad den hedder. Den er
Tiano, eller hvad den hedder. Doublade, eller hvad den hedder. Jeg kan se. Stacks Timerball. Hall. Nestball. Nestball. Ej. Slugma. Vibara. Klink. Og Energy og Energy. Så. Nu finder vi lige en masse kort mere. Sådan, nu tænker jeg bare, vi vinder om. Potion, energy. Caterpie. Den har mange hørt om. Den her. Polloin, eller hvad den hedder. Altså skriv lige i kommentaren, hvis I ved, hvad den her hedder. Jeg synes, det er lidt svært at læse. Så, ej, kameravinklen. Ej, den bliver dårlig lige nu. Ej. Okay. Scope. Mudkip. Shauna. Energy. Så gør man. Jeg tænker en til front. Ja. Energy. Oh. Ghastly. Energy. Ghastly. Fire Energy. Goldic. Heliopode. Kyogre. Sprite Link. Sugade. Nidorino. Drifloon. Okay, det tænker jeg var nok for i dag. Det er alle de her kort. Shit. Alle de her kort, dem kan vi tage nogle år. Ja, det tænker jeg, at vi tager en anden dag. Og jeg vil blive rigtig glad, hvis I hopper ned og subscribe. Tusind tak, fordi I så med. Hej.